Guldhammer mod Mikkel. Mikkel har taget folkeblikket. Guldhammer er bange for at pigge. Det er hans nemesis. Og Mikkel han tager snaken, men jeg gider ikke filme ham, så jeg ikke afslører. Jeg skulle nok ikke afsløre sig selv så tidligt. Jeg skyder den der. Der er nu gået 1 minut. Jeg vil skifte Mac. Jeg kan også sige, at Guldhammer har problemer med sin Mac. Det har vi alle sammen i dag. Hvor tæt på. Han kunne have fået ham der i løbet. Mikkel er meget aggressiv. 30 sekunder tilbage. Pik over, pik over. Der er 10 sekunder tilbage. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 5, 2, 1, og... Wow, gjort. Guldhammer igen. Jeg ved ikke, om det er tredje eller anden runde nu. Det er vi ude af, når jeg kigger i videoerne. Og vi går begge to høj. Høj mod høj. Bare ikke skyd mig i røven, please. Jeg lader vippe pistolen mod personen, så de ikke ved, hvor de er ved at kigge på mig. Jeg ved nogenlunde, han er i det område, men ikke hvor i det område. Dammeren. Der er nu gået 1 minut. De har opdaget hinanden. Nice. Mikkels reaktion der. Ja! Sælger! Og han går low, Mikkel går high. En rigtig slangstil der. Mikkel fik ham. Jeg skal ikke tage challenge mod Mikkels red dot lige nu. Den er for perfekt. Mikkel mod Guldhammer igen. Uanset hvad, så vinder Mikkel den her runde, fordi der står 3 til Mikkel og 1 til Guldhammer. Så se om vi kan få Guldhammer til at score en ekstra point, før det er overstået. Altså forhindre Mikkel i at komme i toppen. Og vi er allerede i gang. Det ser ud til, at Mikkel går high. Guldhammer prøver at gå high også, men hans højde er ikke særlig god til den vægt der. Guldhammer udnytter, at Mikkel har ledningsproblemer. Han har fået skiftet. Og Mikkel har... Der er nu gået 1 minut. Det var tæt på. Han har... Mikkel er gået høj.
Gullhammer vil gerne bruge jorden. 4-vindstil lige der. En rigtig speedballer. Mikkel er træt af at løbe i dag. Han har også spillet en del kampe før det her. Og Mikkel fik den 4-1. Favoriten. Fik ham på sidste og løbet tør for gas. Skal du ikke have noget red gas i det der?